Sæt dig ved min side og lad mig mærke dig igen. Der er noget du skal vide. Jeg vil sige dig noget, min ven. Prøv om du kan huske tiden, før vi giftede os vi to. Det er ikke længe siden, at vi to dansede, sang og lo. Da vi gik aftentur ved stranden, månen smilede til os ned på et tæppe nær ved stranden. Fandt vi to vor kærlighed, og du skrev mit navn i sandet. Ja, vi svor vor troskabshed på et tæppe nær ved stranden. Fandt vi to vor kærlighed. Ja, vi var unge og mennesker, og vor lykke var så ny. Tænkte bare på at elske, fjern fra larmen i vor by. Og det er det jeg nu vil sige dig. Lad os glemme tid og sted. Tak for det. Virkelig. Sådan. Er klokken 11. Det er lige før. Hjertelig velkommen til dig. Mange tak. Det er i glæde, du vil komme herover og besøge os på Djursdag. Ja, men jeg er så glad for at være her. Det er godt. Og det er Annika, som selvfølgelig er centrum. Hun vil fortælle om sin nye bog. Hun vil læse op. Hun sælger bogen, og hun signerer den, og hun har også godt med på nogle af de malerier, som hun selv har lavet. Så I får god mulighed for at snakke med hende. Jeg skal lige sige meget kort til dig, Annika, og til de andre, at Memory Lane Rock Museum, det er Danmarks første rock, pop og ungdomsmuseum. Og det jeg prøver at vise, det er, hvordan ungdommen har udtrykt sig i 50'erne, 60'erne, 70'erne, 80'erne, helt op til i dag. Med tøj, hvad vi har på værelserne, hvilke popstjerner vi lyttede til, hvilke bøger vi læste og blade, og der er p-piller, der er kondomer, der er lokkede for kjoler. Der er 250 kvadratmeter inddelt i årtier, og når vi er færdige med at lytte til Annika og handle med hende, så skal jeg gerne give en kort gennemgang af museet og lige stå ned. Der ligger jo ting for Rolling Stones derinde, så han med hans Butlers outfit, og de stod i Heat House og Place Begala og spillede Let's Go og Beautiful Brown Eyes. Så det er springfyldt guldplade med Cliff, og sådan kunne jeg blive ved og ved og ved. Det her lokale, og det er så det sidste ved tidens introduktion, det fik vi lagt til her i april måned. Og det skal udelukkende bruges til, hvad skulle komme ind for? Det skal udelukkende bruges til et skiftende særudstillingslokale. Hvor det andet sådan er standardopstilling, jeg går og bytter rundt med for noget, jeg synes, der er endnu mere spændende, end det jeg har. Men ellers så er det sådan en fast struktur, man følger igennem de årtier. Og så er der tværgående temaer derinde om Grand Prix, danstop, kærlighed og sexliv, og jeg kunne det. Men her har jeg en særudstilling om Knacks gennem 50 år, for de har jubilæum i år. Og det skyldes, at Peter A.G. forsangeren i Knacks, han skrev til mig for et år siden og fortalte, at nu har de altså 50 år. Og vi kan have lyst til at lave en særudstilling, så man kan lære noget og være med på det. Og derfor, for eksempel det tøj, jeg ser over i hjørnet, det er Peter A.G.'s Mr. Swing King outfit. Det er købt i Afrika i 1989, syg til Peter. Og nu, jeg har jo altid gjort alt sammen selv, ikke? Men i dag så har jeg jo altså 2 mennesker med, men jeg kan ikke være uden min gruppe, som passer på mig og som kører mig i rullestol.
hun arbejder hos mig hver dag, 6 timer om dagen, og gør alt det, jeg ikke kan selv med kun en hånd. Så man kan en hel masse efterhånden. Men hun er jo sådan en assistent. Og så har jeg jo nu fået min alt i alt her forretningsfører. Hun er jo koordinator, som det hedder, og hun er jo impresario, hun er agent, og så er hun jo altså også slangeassistent. Nu måtte jeg jo ikke have slangen med her i dag. Og det er jeg jo selvfølgelig lidt ked af, fordi den hørte jo sådan set til. Men jeg blev nødt til at gøre, som de siger. Ja, rolig ikke have den. Nej, men det var egentlig, jeg vidste ikke, det var noget, du blev ked af. Jeg tror egentlig bare, jeg vil hellere sætte fokus på Annikas musik og bog, end lige en levende slange. Okay. Ja, men kun det derfor, også... det var ikke for ja. som... Nej. Vi kunne da have haft den herinde. Ja, det har vi, så har jeg. Ja, det var Slangen er nok ligeglad. Ja. Men altså, I har nok set mig med slanger. Nogle af jer har vel set mig med slanger før. Meget. Ja. Kom og sid her, det er stolen. Ja, I skal ikke behøve at stå op, hvis der er noget at sidde på. Det er også en stol her. Det er så vigtigt, at hun er stole. Men du skulle have taget slange med, hvis I vil også slange en gang med, faktisk. Ja, Ja, og næste gang så tager vi slangen med. så tager vi slangen med. Det er jo. Men jeg har også tænkt mig, at du ved, jeg er jo begyndt at male igen. Det plejede jeg jo at gøre. Jeg holdt udstillinger i København. Det var Simon Spies, han ville jo så gerne have, at jeg skulle udstille i hans hotel, det der Merkur og sådan nogle ting. Og så var jeg forskellige steder rundt om. Men jeg har tænkt mig, at når jeg kommer hjem, så vil jeg lave nogle malerier hertil. Så at, for jeg har jo planer med min forretningsfører her, som nu fik jeg ikke engang fortsat mig at sige, hvad du gør med det så meget. Så det er alt sammen. Det er alt sammen. Hvis der er, at I vil have fat på en bog, og ikke ved, hvordan I skal finde ud af det, og ikke vil købe den her, så er det gennem Sandra Sonne. Er bogen den? Bogen er her. Jamen, er den dansk? Den er dansk. Jeg har kun lavet den på dansk. Jeg har planer om at måske oversætte den på svensk. Og også måske oversætte den på engelsk. Det kommer an på, hvis jeg finder en publisher, der er interesseret. Fordi der er jo ikke nogen, der kender mig i USA, da jeg flytter dertil. Vil jeg jo ikke have med showbiz at gøre. Det var altså... Og jeg var 35, jeg vil ikke begynde et nyt sted. Og showbiz derovre er på en helt anden plan. Jeg var ikke skabt til at køre rundt i limousiner og sådan noget. Ja, det skal nok blive stole til. Hvad gør du? Det er Michael, kan jeg se. Ja. Du ved stole fra Jeg lige. ved, hvor de er. Ja. Jeg henter lige på stole. Ja, Eller hvad hedder det? kvælerslange. Og den var blevet forskrækket, fordi Svend Ole havde haft en eller anden opbremsning, og så havde han simpelthen tisset ned af hende. Den havde siddet på skødet af hende i bilen. Ja. Så hun kom ud med sådan en stor, meget stor slange, og så tisset ned af. Og så skulle jeg så tage den anden slange op på mig. Og så var vi op, og så sad vi op i mit badekar. Annika og jeg i Splitter Ravne, Hans Jørgen, og så to store slanger. Vi sad alle sammen deroppe, og vi grinede, og vi havde simpelthen så sjovt. Jeg tænkte, folk, altså hvis jeg fortæller, at hvis der er nogen, der ringer lige nu og siger, jeg sidder altså lige sammen med Annika og to store slanger i vores badekar, vi sidder her bare og røver vikler og griner, så er der ikke nogen, der vil tro på det. Ja, det var sandt. Ja, det var sandt. Ja, det var virkelig sandt. Jo, jeg kan huske, det var... Paul var boreslange, og Anke var en pyton. Og du skulle et eller andet sted en anden gang, hvor du var, hvor jeg skulle være barnepige for dem, og jeg havde en stor Sankt Bernhards hund, der var 90 kilo, og jeg var så bange for, at de lå i sådan en kurv. Ja, og den var jeg så bange for, at jeg skulle komme til at vælte, fordi jeg tænkte, en Sankt Bernhards hund og to store slanger, og hvad gør jeg? Og så, det værste er jo altså, at slangene ville kvæle hunden. Jamen det var også det, jeg tænkte. Ja. Jeg havde lagt en slange, og det var min hund, jeg tænkte. Ja. 90 kilo. Ja, jeg ved jo, hvis de mener at skal kvæle mig, eller de ikke mener det, men de gør det alligevel, fordi de kravler rundt, og så den resten af kroppen hænger rundt om halsen, og de får den ikke videre, altså. Og der blev det så langsomt, altså, at øjnene stod ud af hovedet på mig, ikke? Og hjertet holdt op med at slå. Altså, jeg var, en del var over brystet, og resten var over halsen. Min mand, han gjorde intet.
Men den anden dyrehandlede, Edvard, han fandt så på at finde en spand vand, som han så smed på slangen, og slangen løsnede sig. Altså, en spand med koldt vand, det er det bedste, man kan gøre. Og så tage på hælen, og få dem til at bevæge sig videre. Og så gjorde han CPR på mig. Så han fik mit hjerte til at banke igen. Men altså, det er den ene gang, jeg døde. Den anden gang, jeg døde, det var ikke af slange. Det var af mig selv. Altså, jeg kastede op, og det gik ned i lungerne. Og så på vejen til hospitalet, der døde jeg så. Så er der mange, der spørger mig, hvordan var det at dø? Så du noget? Så du guld? Så det eneste, jeg så, var lys. Det eneste, jeg kan huske, det var, at det var et lys. Hvor man føler, at man skal derhen. Men jeg nåede aldrig at komme derhen, altså, for så har jeg lige fået mig i liv igen. Jeg har stadigvæk, fra de fik mig i liv den sidste gang, der brød han 2 ribben. Og så har jeg et brok over navlen, som jeg stadigvæk har. Så min navle, den stikker ud på grund af det. Altså, den skal jeg altså få lavet operation på, men ja, det var sådan nogle minder. Er der nogen af de andre, der har et spørgsmål eller 2? Fordi Annika er jo til kl. 12, og skal også signeres bøger og fotograferes og sådan noget. Men har I nogle spørgsmål, så er I jo meget velkommen. Jeg kunne godt tænke mig at vide, nu sagde du, at du også har sunget i Sverige og sådan noget. Der bliver også udgivet nogle plager med dig derovre dengang. I USA? Nej, i Sverige. Nej, jeg lavede ingen plade, og jeg prøvede at undgå skatten. Så jeg skiftede jo navn hele tiden. Okay. Så jeg havde ikke nogen lyst til at være nogen kendt. Jeg var sådan en mærkelig en. Altså, jeg elskede at være på scenen, i hvert fald. Jeg elskede publikum. Det var ligesom, at da jeg var på scenen, der var jeg hjemme. Og jeg skulle bare vide det, hvis jeg skulle ud og læge, det er jeg også jo. Ja, Altså, jeg gør det. Annika, jeg kan huske et eller andet sted, jeg kan huske, da jeg så dig i fjernsynet, da jeg var lille i cirkus. Timer, spillede du ikke saxofon i det? Nej, det var den svenske, hvad hed hun? Angela eller hvad? Ingela Brander. Ja. Ingela Brander. Har du aldrig Hun spillet lignede mig. saxofon? Hvad? Har du aldrig spillet saxofon? Nej. Jeg har aldrig spillet saxofon. Nej, jeg kan Jeg spille. troede sgu, det var dig. Altså, Jeg kan spille lige lidt. efter et eller andet, tænkte, der må være noget musik, hvor Annika kan spille saxofon. Ja, nej. Tak skal du Men have. ved du hvad, vi lignede hinanden. Og vi blev taget fejl af flere gange. Der var mange, der troede, at vi var den samme der. Så det er ikke kun dig, det har... Så et lille spørgsmål til, hvad årsag er det filmklip fra, hvor du er i cirkus i Pippi Langstrømpe? Og det er fra 69. 69. Ja. Fordi jeg har fundet det en gang på Google, så vil jeg finde det igen her den anden dag, det kunne jeg altså ikke. Ja. Så jeg skrev Annika 62, Annika 64, du ved. Jeg har det. Jeg kan sætte det på Annikas Facebook-side. Det synes jeg, det er simpelthen, det er lige mig, du ved. Rådmand og slange, cirkusmand. Vi havde jo så mange børn på Valdercentret, som kom. Og de alle sammen husker Pippi Langstrømpe. Det er fantastisk altså. Alle de børn, der kom der, da du spurgte dem så. Ja. Så er jeg også lidt fjolske til undskyld, for jeg synes godt, jeg kunne have taget en gave med til. Pludselig sad jeg sådan og tænkte, så hedder du klog på en, kan du sgu da godt tage nogle blomster med, så tænkte jeg, det skal ikke nogen begravelse til. Så jeg fandt ud af, at jeg ville give dig det, jeg havde i min højre lomme, så jeg har taget en gave til dig. Du er så sød, Jørgen. En lille gave. Jørgen er bror til Svend Ole. Nå, så Det siger mig jo Bror. ikke. så kigger vi på min tur. Ja, han var en lillebror, som kom en gang imellem og besøgte os, men du rejste jo meget. Hvad siger du? Du rejste jo meget. Ja, jeg kan ikke holde de der juleaften ud rigtigt. Nej, du rejste Jeg er ikke meget. på luft. Bor du herovre nu så? Jeg bor på Hellenæs. Nå, det var sjovt, fordi der ville Svend Ole og Annika også engang have købt en bondegård. Vi kunne se på Ja. bondegård. Jamen, det fortalte jeg lige, hvad hedder hun? Ej, Det hvor så sjovt. gerne haft. Det var jeg også med i. Nå, ja. Det gamle cementstøberi. Jamen, Det er til salg på 5 millioner Der var stadig flere ikke forskellige på steder, køberne. vi var ude at kigge. Ja, Det var der, der skulle være formandskole. ja. En ung mand, der står der med et skrab-album under armen, det er Henning Stoffer. Han er restauratør og været mange steder. Han har booket dig en gang. Henning, kan du ikke prøve lige at
Jo, det kan jeg godt. Ja. Første gang jeg mødte dig, det var den 21. december 1971. Var det Klikro? Ja. Og det var en kæmpe dag for os. Der var Gustav Winkler, Bent Werther, Bent Weidig, John Mogensen og Hans Jørgen og dig. Det lyder farligt. Så det var en kæmpe dag for os. Og du var der flere gange efter, Ja. sammen med Hans Jørgen, hvor fiskerne tog os med, de skulle kvæle ham med ræb. Ja, ja. Jeg kan du huske det? Ja. Og så havde Hans Jørgen, han havde stor ræb med, så skal der 2-3 mand i hver ende, og så skulle de se, om de kunne kvæle ham. Ja. Og de var jo trætte af, at de unge fiskere, de kunne sgu ikke kvæle ham. Fordi han havde jo fat i ræben med begge hænder. Så gjorde han så lige en lille lyk der, så væltede de rundt. Så væltede de rundt, Ja. som dukker. Og så bagefter stod de bagved, så siger jeg, vi skal lige vrige ræbet. Så det kan lige gå ud af, det kan, hvad her, det... Han sender. Ja, hans hænder. Så snakker han med dig, jeg tør fandme ikke mere, fordi de har fået noget af fidusen. Så, Ja. ja. Men ved du hvad, kan du huske, at de faktisk, det var jo flere på hver side Ja, på ja. et tidspunkt. Ja, ja. Jeg kan huske, at det var 7 på hver side på et tidspunkt, hvor de trak så meget, at han næsten blev kvalt. Jamen, det var han, ja. Og det var ude mig. Og det var ude hos dig. Ja. Jeg tænkte, Og der tror han nemlig ikke mere. de fisker, Ja, det var... de er så stærke. Jamen, enhver fisker med respekt for sig selv, han havde tænder slået ud, og så han brækket næse. Så de kendte godt mossen. Ja. Men jeg har nogle udklip derfra, som jeg gerne vil vise dig. Og det Jeg har også hørt over en weekend, fordi der var fliser på brystkassen. Ja. Så slog han jo de søm i med sin bare hænder Ja, der, flot, ja. i de store grej. Det var en god kombination af underholdning. Ja. Og der var jo, vi har jo kunstner, der er en weekend. Ja, det var lidt store. Det er det vildt. Det er jo sådan noget, du må donere til nemlig længere op, for eksempel. Ja, det var... Ja, det kan du. Det er jeg rigtig blevet meget glad for. Det var den allerstørste, at han ville få en Olsen. Det var de der, de kom frem. Ja, Ja. Vi har 125 sædepladser, ja. og vi har solgt 650 pladser. Ej, det var altså fantastisk. Det var det. Jeg kan huske, de skulle have 6.500, Ja, og vi havde 6.000 i overskud for det. Så det var rigtig godt. Det var godt. Ja, Jamen altså, ja, så dejligt at hilse på dig. det er rigtig godt. Det synes jeg altså. Det synes jeg. Annika, vil du læse noget op? Var det tanken, eller vil du hellere bare folk spørge og fortælle? Og hvad mener du? Vil du læse op af bogen? Ja, altså jeg kunne måske godt læse et digt eller sådan nogle ting. Skal vi lige se. Nu vil jeg også fortælle om de postkort her. Efter jeg var blevet handicappet her, ikke? Og så i 1,5 år, der ville jeg jo bare dø. Jeg tænkte, altså nu er min krop taget fra mig, altså. Hvornår blev du egentlig handicappet? I 2007. Nå. Der var en Efter læge. hvad? Var det efter den operation, der var det? Det var en læge, der stak nålen forkert i nakken. Og så fik jeg en blødning op mod hjernen, og de prøvede på at operere. Og mens den operation, der tog de en nål eller en søm gennem alle mine halsvirvler, så jeg kan ikke dreje hovedet ret meget. Og så vågnede jeg op om morgenen, da jeg var paralyseret i arm og hånd, og de kunne ikke gøre noget ved det, altså. Men så havde jeg året efter, så havde jeg en operation i ryggen, en 5 timer operation i ryggen, hvor de ødelagde en nerve, der går ned til foden. Så jeg kan ikke løfte på tæerne der, så det er en dropfod, som det hedder. Det hedder næsten på det på dansk også. Og så er der mine hofter. Den ene hoft gik meget fint at operere på, men så da jeg faldt og brød hoften på 4 steder, så lavede de en operation, og det lykkedes ikke. Lavede de en mere i 2015, altså nyligt, altså sidste år. Men det har heller ikke hjulpet, så jeg har ikke styrke til at kunne gå, og jeg slæver foden efter mig, så jeg prøver jo at gå med en gennem huset og sådan nogle ting. Jeg har ikke stol inde i huset, men jeg holder på døre og alt det der. Men jeg faldt så meget på et tidspunkt der, altså at det var helt forfærdeligt. Det var også derfor, jeg flyttede ind til Rovad. For jeg ville gerne have, at jeg skulle være tæt på. Og det gik jo så fint, men altså, jeg troede ikke, at jeg kunne male igen.
og lave noget som helst, men jeg tog det sammen, jeg tænkte, Annika, hvad er det for noget med det, altså? Sidder du her og undrer dig selv, og synes altså, at livet er forbi. Der er ikke din sag at sige, når livet er forbi. Det er ikke dig, der bestemmer det. Og du kan ikke gøre noget for din søn alligevel. Du kan ikke tage livet. Du har en søn. Du har et ansvar. Og så tænkte jeg, nu, jeg kan ikke være sådan, jeg er jo glad. Jeg er jo født glad. Og der har altid været kærlighed og håb i mig. Så tænkte jeg, jeg vil prøve på at male. Men jeg kan ikke holde på det, jeg maler på, altså. Og jeg bliver nødt til at stå og bøje mig ned og have det på et bord. Og så skal jeg stå og bøje mig ned over det, og så male. Altså, den der kan jeg altså godt lide selv. Den 10'er der. Men altså, det værste er, at jeg er ikke tilfreds med noget af den. Jeg bliver aldrig tilfreds. Nej, jeg føler hele tiden, det er ikke færdigt. Jeg bliver aldrig færdig med min maleri. Jeg har en masse malerier, som Robert har oppe. Men de malerier, jeg havde til udstillinger og sådan nogle ting, Svend Ole gav den jo væk. Til højre og venstre uden at spørge. Så, men det var det med malerier. Når jeg kommer hjem nu, så skal jeg altså til, jeg skal måske løse herfra. Når jeg kommer hjem, skal jeg have malet noget til Rockmuseet. Det skal jeg altså. Det vil være venligt, ja. Ja, så jeg kommer tilbage. Vi har jo planer. Store planer om alt muligt. Ja. Og så må vi så se, om det bliver, når det bliver til noget. Ja. Så er jeg jo tilbage. Ja. Tit. Den lille her, som har skrevet her. Jeg elsker dit smil, jeg elsker dit suk. Jeg føler som selv i din smerte. Jeg elsker din latters små perlende kluk. Jeg lytter mig ind til dit hjerte. Det var i Dragør Strandkrog. Den her, det er jo en lidt seriøs en. Jeg lærte, det er altså Volmer, det skriver til mig. Og han er så forelsket, og vi må jo ikke have vores kærlighed ud. Altså det er meget hårdt. Jeg lærte først, hvor afmagt er. Den morgen stod min verden skælvet. Der åd jeg angstens bitre vejr, og så det sted, man kalder helvede. Jeg så, hvor magtesløs jeg stod, mens andre trampede på mit hjerte. Den tvivl, som rasede i mit blod, fortalte, Tobis, sådan er det. Hvor dyb er det til smertens bund? Hvor høj er glædens himmelstige? Hvad skal jeg med dig, dumme mund? Du ved jo, du må ikke skrige. Så det er en, det er hårdt for ham altså. Han vidste ikke rigtigt, hvor han skulle gøre sig selv. Og det her, det er en, der er så lavet til en sang, men jeg kan ikke synge den af i gang. Det er en, du har lavet alligevel? Nej, det er en, der hedder Torben Hartvig Schultz Kvik. Et langt navn. Ja, nu det er Volmer, der har lavet digtet, ikke? Men han Volmer har lavet digtet. Ja. Han har bare lavet melodien, altså. Det hedder Håbets trylledrik. Skyndt ene er jeg to i fantasien. Jeg føler dine kys og ser dit blik. Jeg vandrer alene af drømmestien, beruset af håbets trylledrik. Men pludselig hører jeg fornuftets stemme. Hvad får dig til at tro, at du er bedst? Og så er jeg igen alene hjemme, med jalousien som en djævels gæst. Jeg længes mod dit bryst og dine lænder. Jeg tørster efter vinet fra dit skød. Jeg prøver på at gribe dine hænder, mens aftenhimlens farves elskobsrød. Og det var i Skovsridderkrogen i Hellerup. Han satte sig ned, og han kunne sidde og vente på mig. Og mens han ventede på mig, så skrev han bare et digt. Den her til hende. Ræk mig en pen med solgylden blæk. Jeg vil skrive et digt til hende. Elskoens fugl er kun her på træk, og dens rede er svær at finde. Ræk mig en pen med blodrødt blad, for så vil jeg skrive om glæde. Mindenes rislende klare bæk, som gør vi tør le og græde. Ræk mig en pen med farveløst blæk, så hemmelig lykke bevares. Bag en usynlig og skræmmende hæk, for lykken kan ikke forklares. Ræk mig en pen med himmelsblåt blæk, lad ordene lyse som stjerner. En dag går det truende skye af dæk,
og Skalleby fyldte med kerner. Ræk mig en pind med din nat sorte blæk, når sorgen skal ristes en rune. Men hjælp mig at jage bekymringen væk, og bære min skæbne med lune. Ræk mig en pind, hvis blæk lyser grønt, som håbet et sted i mit hjerte. Bare at drømme bedårende skønt, det dulmer den tvivlende smerte. Så han havde også ondt. Ja. Skal vi sige tak forløbig? Ja. Og så er der jo signering og bogsalg og så videre. Og jeg skal lige sige, at klokken 12, der bortfører vi Annika, og så skal vi lige have en sandwich og noget. Og så kommer jeg tilbage hen på museet, så de er der bliver, jeg er nok sammen med Annika en 20 minutters tid, for de er der bliver, der vil jeg godt tilbyde at vise rundt på museet. Der kom nogen lidt senere, men det er sådan et rock, pop og ungdomsmuseum, inddelt i årtier. Vi starter med 50'erne, med 60, 70 og 80. Og det her det er udelukkende særudstillinger. Det er jo en knækslige øjeblikke og grønlandsk popperov. Det bliver pillet ned i april, så kommer der en ny særudstilling. Så er der et emne om dansk top, og der er Melodi Grand Prix og Lys og kærlighed og sexliv, og der er mange spændende ting. Det der skabte kærlighed og sexliv, der står mange mænd rigtig lang tid. Ja. Og så tænker de på varieté, og er lige sjovt, Fanny Hill er selvfølgelig også derinde. Tænk, at den er skrevet i 1748 i Gels fængsel. Det er en slem bog. Jeg har været tvunget til rent fagligt at læse det hele. Jeg må da lige sige, at jeg holdt for det ene og det. Ja. Nej, men det er et tilbud, jeg vil give lige nu af jer, og, men det bliver sådan cirka lidt her lidt. Hvad er det ting, som jeg vil give dig? Har du med her? Og nu? Ja, det er kun det, jeg har glemt, vi ikke har med. Ja, det kommer tit til noget siden. Men har I det her, så vil jeg da gerne have det her. Og den er ligesom den lupe har på, faktisk. Prøv at... Kan du lige show jo... Kan du show en t-shirt? Yes. Det er altså flot. Kan jeg have det? Ja, så. Ja, det er for ligesom på bogen. Ja, det er sådan. Det klarer vi ikke. Ja. Men det andet vil jeg også rigtig gerne have her. Så vil jeg bede fotografen om, I kan tage et par billeder af os, også med mit kamera. Ja. Altså, jeg havde en ting på Ja. en stor frakke Ja. i læder. Det var de store, var alle de der drenge der, og vent. Alle de der vent. Så er der Hotel Evergreen. Så giv hende et knud. Kom nu, tøsdreng. Tak. Evigt til evig tid. Når jeg bliver 130 år, og der er ikke nogen længere tilbage, nogen jeg kender, så render jeg rundt og tror, jeg er Gud. Jamen fanden, hvis ikke nogen kender en, når man er 130, så må man sgu da være en en. Den originale. Ja, det vil jeg være meget taknemmelig for. Tak for det. Kan du ikke lige make a movie? It's just on a movie, just keep it on. Where's the band? No, nothing, you just keep it. Okay, automatically? Ja, og du Og der er Jeg havde bedt bødt for. Jeg havde bedt altså det er 299. Jeg yder det. Jeg har en 299. Jeg har lånt det ud. Jeg gider ikke sætte på det. Der er lige med jeg tror, der ikke lige gemmer sig. Jeg lægger den med selv sammen. Og så børnegården. Nogen, der lærer børneskole. Du kan også lige se på kameraet. Det er rigtigt. Annika og mig, jeg er født i 1952, så Annika er 1956. Det må du forklare hjemme. Så Annika og mig, vi er faktisk... Hvad tager du? Jeg har skaffet ham 2 job. Stenbuk. Hun er stenbuk, og det kommer altså, at hun har nogle stærke knæ, og jeg er tvilling, dobbelt tvilling. Så i 2066, jeg er født den 6. og nu når jeg 2066. Hvad gør vi så? Så stadigvæk sidder til at kæmpe. 2066, der er jeg gået. Jo, det kan være hjemme. Jeg skal hjem. Nej, nu er han der, så er der en anden, der købte det.
Ja, Ja, det er lidt og forskrækket. det er jo også muligt, at man siger, hallo Peter Ring, jeg ser lige de kunster sammen, og Jeg gør noget for det. laver en aftale her. Ja, men siger, jeg har aldrig været stor. Jeg kan løbe rundt med det. Så kan det gøre det, men det er fordi, at man ikke får noget brug til det. Det har vi jo stadig, der skal ind og lidt med selv sidde. Men jeg står og venter på en bog. Så stiller mig om før. Før jeg fik lavet den der kom jeg over. Jeg kunne ikke rigtig sætte kamp. Du skynder dig. Jeg var bare lige ind. Annika, vi har lige en skriveopgave for. Tak for bog. Hvor går videre fra herfra nu? Jeg skal til, jeg skal tilbage til København. Det var heldigt. Du skriver en rigtig pæn den der ender til Michael. Tak skal du have. Og du, who are you? Ja, uden E. Nej, nu kan jeg ikke. I just say thank you for coming. Thank you for all. Thank you, and thank you for taking care of my sweet friend Annika. You look like a very compassionate person. Are you married? Are you married? No. Okay. I'm not married too. Okay. We could make a big family. Yeah, sure. I don't know. Maybe I'll come and visit you in California. Yes. Han har nemt taget guitar. I have a dream to go to San Francisco. Nice place. Yeah. They have a lot of music and events down in Chinatown. That's nice. Now we see. But you live in Annika? Nej. Jeg siger, hvorfor jeg får med. Min sidder her. Så har du fået 600, ikke? Det er jo godt. Thank you. Er der flere, der vil købe bøger? Ja. Men nu skal I høre, jeg skal lige spørge Annika om én ting, og så har Michael Winkler lov at vil sidde her, og så er der en spændende sang til Annika. Og det synes jeg er rigtig flot af det. Men det jeg vil spørge dig om, det er, når nu Michael har spillet for os, og købt den sidste bog, er det så bedst, at vi går ind og spiser, og jeg viser museet sidenhen, eller skal jeg tage en lille runde sammen med dig, hvor folk kan følge med og høre det, jeg fortæller? Jeg synes, vi skal gøre det sidste. At vi går rundt og kigger. Sammen med dig? Ja. Og så går vi ind og spiser bagefter. Og så spiser vi. Det gør vi. Så vil jeg overlade plads til dig, Michael. Det var... Ja. Jeg tager ud i Aarhus, så er det simpelthen. Og så afbrudt og så inden for en uge, så kunne du Kom og sæt dig ved min side, og lad mig mærke dig igen. Der er noget du skal vide. Jeg vil sige dig noget, min ven. Prøv om du kan huske tiden, før vi giftede os vi to. Det er ikke længe siden, at vi to dansede sang og lå. Da vi gik aftentur ved stranden, månen smilede til os ned på et tæppe nær ved stranden. Fandt vi to vor kærlighed, og du skrev mit navn i sandet. Ja, vi svor vor troskabshed på et tæppe nær ved stranden. Fandt vi to vor kærlighed. Ja, vi var unge og rebelske, og vor lykke var så ny. Vi tænkte bare på at elske, fjern fra larmen i vor by.
vil sige dig. Lad os glemme tid og sted. Jeg har noget, jeg vil give dig, hvis du bare følger med. Ja, lad os gå en tur ved stranden. Månen smiler ned på et tæppe nær ved stranden. Finder vi vor kærlighed. Du mit navn i sandet. Husker vi vor troskabslighed på et tæppe nær ved stranden. Finder vi vor kærlighed. Sådan. La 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 la. Finder vi vor kærlighed. Tak, mange tak. Tak, selv tak. Det er mig, der takker. Og min yndlingsmand. Ja, den er så fed. Vidste du det? Nej, men det kan næsten bare nu. Det er også en god dansk tekst. Ja, det er det. Ja, men den er jo altså også fed på med Billy Joe Spears. Ja. Det er der ingen tvivl om. Det kan godt blive rigtigt. Der er mange, der synger den. Ja. Det er ikke så længe siden, der ville Birte Kjær lave den. Så sagde hun til mig, om hun ville lave teksten om, så sagde jeg, det tror jeg ikke, du skal gøre. Nej. Men hun har så indsunget den på engelsk. Og det har hun. Nå, hun er så. Ja, men fordi alle kender den tekst. Ja. Og de elsker jo den med dig. Jamen, du kan godt se, at det er den, der virker, ikke? Du ved, jeg hørte jo, altså fordi... Før vi giftede os, vi to. Det er ikke længe siden, at vi to dansede sang og lå. Da vi gik aftentur ved stranden, månen smilede til os ned på et tæppe nær ved stranden. Fandt vi to vor kærlighed, og du skrev mit navn i sandet. Ja, vi svor vor troskabshed på et tæppe nær ved stranden. Fandt vi to vor kærlighed. Ja, vi var unge og rebelske, og vor lykke var så ny.